Hej og velkommen til Vild med Biologi. Jeg hedder Nikolaj, og ved siden af mig sidder Dr. Benjamin. Hej alle sammen. I dag skal vi snakke om nedavning. Sig mig engang, Dr. Benjamin. Kan du fortælle os lidt om, hvad nedavning er? Jo, nu skal I høre. Det er en lang og kompliceret proces, men i dag vil jeg gøre det kort og simpelt for jer. Lad os starte med kromosomerne. Kromosomerne får vi fra vores far og mor. 23 fra mor og 23 fra far. I alt 46, det vil sige 23 kromosompar. Det er i kromosomerne, hvordan dit udseende bliver bestemt, om du er dreng eller pige. Men hvad er kromosomerne med køn at gøre? Er det ikke bare en tilfældighed? Jo. Det er netop lige hvad det er. I din fars sædceller kommer der 23 kromosomer, og i din mors ægcelle er der også 23. Her bliver de blandet, og de bliver allerede her bestemt, om du bliver dreng eller pige, eller har brune eller blå øjne. Så det er altså kromosomerne, det hele bliver bestemt. Men hvordan kan forældre med brune øjne så få børn med blå øjne? Jo, det er noget af et spørgsmål. Nu skal I høre. Jeg skal fortælle jer lidt om heterozygote og homozygote alleller. Alleller er dem, der bestemmer, hvilke farve det skal være. Alleller sidder i par, så de skal blive enige om, hvilke farve det skal være. Her på skemaet ser vi, hvordan det store B, som er de brune øjne, dominerer over det lille b. Det store B kaldes det dominante, og det lille b kaldes et recessivt gen. Det lille b er de blå øjne. Hvis man har to af de samme alleller, er man altså homozygot, f.eks. stort B, eller lille b og lille b. Hvis man har et stort og et lille, så er man heterozygot. Så man kan altså have brune øjne, men samtidig bære på et allel for blå øjne. Ja, det kan man i hvert fald. Det kan man se på folk. Det man kan se på folk kaldes ens genotype. Altså hvis du har brune øjne, er det dit genotype. Din fenotype derimod er de bogstaver, man kan se i det krydsningsskema. Her har vi brune øjne. Genotypen er her er altså de brune øjne, mens fenotypen både kan være stort B eller stort B, lille b. Den kan både være homozygot eller heterozygot. Her ser vi blå øjne. Her er genotypen altså blå øjne, og fenotypen er to små b'er. Her skal det altså være homozygot. Så det er altså derfor, vi har brune eller blå øjne. Men hvad så med folk, der har grønne øjne? Jo, lige præcis med øjne er det en længere historie. Men lad os se på blomster i stedet. Nu skal vi lære om gener, der er kodominanse. Her er begge alleller, altså de store drenge i klassen, og bestemmer lige meget. Det kan vi se på det her skema. En rød og en hvid tulipan bliver altså en lyserød tulipan. Men tulipaner parer sig da ikke. Nej, det har du ret i, Nikolaj, men der er stadigvæk hun- og hanblomster, som bliver befrugtet igennem bierne. Det er et rigtig spændende emne, Dr. Benjamin. Og der er sikkert meget, man kan sige om det. Ja, jeg kunne blive ved i timevis, men det ville nok kede jer for meget. Ja, det vil det nok måske. Og ja, børn, det er altså derfor, du måske har blå øjne, selvom begge dine forældre har brune øjne. Tusind tak for i dag, Dr. Benjamin. Det var rigtig fedt, du ville være med os her i dag. Selv tak. Det var en sand fornøjelse at sprede min viden. På gensyn. Det var altså alt for i dag. Følg med i morgen, når mig og Dr. Benjamin vil snakke om den etiopiske tviskeægget Søpapegøjes paringsritualer. Følg med i morgen til meget mere spas. Vi er bare vild med biologi.